Så farmand kører. Så kan man ikke stoppe. Og vi er brandvarme nu. Nu er vi i gang med det, jeg vil kalde det vigtigste stop for os. Hvilket er at købe fucking meget øl. Du er en kurv? Nej, fuck det. Det er på Ros, mand. Der er vi endelig mødt op, og nu har vi lagt vores telt ud. Jeg kommer helt ind. Ja, nu! 2, 1, løb! Hvad drenger du? Så må man lade være med at tage det fire på! Det gør sådan! Ej! Fuck, hvor er det der er? Tom! Jeg har slet ikke noget tøj på! For nu er vores telt kun passer en person. Anton er meget, meget fuld. Og det... Jeg er ikke fuldere end ham der. Så vi prøver at lukke det her lortetelt, men det virker ikke helt. Det går ikke særlig godt, vil jeg sige. Det er jo lige, hvorfor virker det ikke? Jeg ved det ikke! Kom i gang! Ja, stop lige. Ej, Alex, stop! Nu skal vi hen til en eller anden lorte ting og se om vi kan finde noget varmt flove. Hun damer ikke? Der er lidt tørt i kræm. Mit eget telt. Ja, vi har fundet et ekstra telt. Det er mit. Så vi behøver at sove to mennesker i, som I også lige får lov at prøve at se det her lort. Der er plads til vores grej og en fucking enkelt seng. Let's go! Jeg er fuck koldbad, bro. Du kommer skæld med dig selv. Dame jagt! Når mænd i tal, så sender hun sensio piger over til ham, som om han blev kidnappet, og så skal de hjælpe ham. Kan vi bære nu? Vind ham! Åh, svenskerne! Skal vi søges kaster dig ind? Ikke på floor med ham. Han er helt sikker. Hvor er du, Gørs? Tag det her, det er du. Når hele politikker Vi har. Hvor fuck blev musikken af? Hvad er det fedt? Fuck. Han skal komme herover. Hvad mener du med at komme med over jer så? Sindssygt for ever.
en af os går tæt på mig og spørger, hey, må jeg spørge dig om noget, prøv at komme herover. Gør det. Ja, ja, nu er det. Ej, sting, på! Alexander, vi er den bedste due nogensinde. Ja, det er vi bare helt varme med det her. Ja, Alex, han høvler den. Så status er lige nu, at mig og Anton er ude og Chris er smuttet hjem, fordi han har en køreprøve. Vi er bare på eventyr. For en hel masse at drikke nu. Udfangen til videre, det er, at man skal være fuld, og man skal have det sjovt. Og det er... Du har elsket. En. Godt. Vi er jo trods alt over Roskilde, ikke også, Carla? Fuck for helvede! Kan du ikke tage den der pose og gøre det i? Ja, jeg tager lige bare kastet op. Jeg spiller bare på det, og kigger på brækket. Hvor er brækket? Brækket ligger lige dernede. Ej, man kan se det. Det er ikke mit! Det er en fod, din ånd, lille lort. Så Molde, vi er på vej ned og tager bad. Og vi prøver de kolde bade, som er gratis og ikke koster 35 kroner. Så det bliver... Nu har vi lige været nede og bade. Det var skide koldt. Masser af nøgne mennesker. Det er faktisk ikke slemt. Intet kø, og det kan ikke engang foreslås at tage et koldt bad om morgenen. Er det fat? Det er mega fat. Sindssygt. Så nu har Lea også fået en flot tattoo. Hvad står der? Nej, det er jo så går man bare ind med den her, så afleverer den, og så får du en ny øreflat. Nej, hvor er det en lille kastet. Ja. Okay. Så status er, det er fucking varmt på Ros. Vi går ned og bader. Jeg er virkelig heller ikke. Men det er lige det, jeg tænker. Jeg kan ikke svømme, når jeg er fuld. Fuck dig, fuck, de nogle luder. Det der skal jeg faktisk bare så fjerne af, ikke? Det er helt vildt. Man skal være lidt mere end... De har jo kun drukket tre øl herhjemme, ikke? Nummer 1. Ikke tag det med Jersøen. Så er der bong, så er der bong, så er der bong, så er... Så status er, at jeg lige vundet for en lur, og nu skal vi spille kævle. Så er der bong, så er... Hvad er det? Gourmet. Er det gourmet-mad, det der? Ja, det er pesto, mayo, blandet sammen med majs på. Nej, hvor du elendig, hvor du elendig! Fuck. Så er der bong, så er der bong, så er der bong. Så er der bong, så er der bong, så er der bong, så er der bong. Okay, et godt tip til Ros, det må være altid en mere end dit side, mand. Ikke for meget som Fiona. Vær så fuld, som jeg vil blive. Øj, så er Lamina fucking lort. Altså, William, det er Lamin, der spiller, men sådan, der er ikke nogen, der kan hans fucking sex. Så sådan, alle står bare og vifter med armene. On YouTube.